gang, Nina. Nej! Nej, jeg er så dum, når I gør sådan. Nej, du så ikke dum. Jo, jeg gør. Nej, jeg så prøv lige at filme mig igen, jeg skal lige så tørt ud. Nej, men prøv lige at se, du så ikke dum. Jeg skal lige så tørt ud. Tag min bukse af. Nina tager sin bukse af. Det var ikke mig. Jo. Jo, det var. Og Ola? Fuck, hvor er jeg egentlig klar med at se på. Jeg er ikke med. Ej! Man kan se mig, Mille. Man kan ikke se mig, Mille. Jeg filmer kun på dig. Det er min tværse. Nej, det er min. Jeg filmede det. Prøv at se her. Det er faktisk mig, der har skrevet det her. Det er mig, der har skrevet det. Er det mit plads, det her? Ja. Og spiller jeg lige på min sok. Vi skal fortælle, hvad vi har lavet i dag. Nicoline er lyset. Prøv at vente. Jeg stiller lige mit glas. Kom. Fortæl, hvad jeg lavede der. Så kan du sætte den på ny. Hej. Hvad var det? Vi skal fortælle, hvad vi har lavet der. Hvad har vi lavet der? Så dummer man. Hvad har vi lavet der? Det er, jeg er højere end dig. Ja. Hvad har vi lavet der? Vi har været i Valby. Og hvorfor det? Metrostation. Det. Ham der, ikke? Han er altså herlækker. Ej, han er skide grøn. Ej, men han... Ej, det bager! Ej, ham der er også herlækker. Jeg var bare sådan... No! Jeg tror lige, det var Britney Spears. Det var Medina. Medina! Hvad kan man til Medina? Mina. Det blev det ikke, hva'? Jo, det gjorde. Ej. Mina, det der, kommer du fra? Hvor har du lagt dig ud i sektor? Altså, den her, jeg kan fremme her, Brugsen. Nu skal jeg lige se. Tag den på. Den her. Tag den på. Okay. Tag den på. Mina. Ej, den er det, hvad der? Prøv at se det her. Hvad er det her? Jeg rundt frem her brysterne. Tag den på. Rigtig meget. Tag den på, eller? Tag den også selv på. Okay. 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 Lille på man kan ikke se dig. Jeg har en pisse på tunge. Du skal trykke den, Minna. Ej, Minna. Jeg ved det. Ej, du fik mig ikke, Minna. Jo. Det der, du skal ikke med. Men jeg må se, at jeg prøver det. Jeg fik ikke noget. Du siger jo ikke noget. Ganske væk. Hver gang den går. Sådan. Du skulle kun have vasket. Nej, den siger. Det gør den, den siger.